Hvordan legede børn i jernalderen, og hvilke lege legede man? Det kan børn få svar på, hvis de tager på Bredekærgård i sommerferien, hvor børnene både kan lege og samtidig lære en masse, ifølge museumsinspektør Mads Ternø. Det vi skal, det er jo, at vi skal lave aktiviteter, der handler om, om den danske jernalder i romertiden. Og det er jo fordi, vi har vores udstilling med fyrsten herinde på Bredekærgård. Og fast så vil der altid være, når man starter ved 11-tiden, en rundvisning, hvor vi fortæller om selve udstillingen og hvad man kan se derinde. Og så bagefter, så leger vi lege fra jernalderen. Og hvis det er rigtig dårligt vejr, og det skal altså være ret dårligt vejr, så sætter vi os indenfor, og så spiller vi spil. Det er sådan, at fyrsten han blev begravet med en hel masse spillebrikker af glas. Og så har vi nogle forskellige spil, man kan spille med det. Men udover at børnene kan lære om fyrsten af Ishøj, så er der også mange andre aktiviteter, som børnene kan få lov til at opleve. Jamen det er vores bålsted, og det er jo her, som rigtig mange af aktiviteterne vil være. Vi skal selvfølgelig nok lige få ryddet lidt op og sådan noget. Men her vil man for eksempel skulle sidde og bage fladbrød, og det er her, at vi sidder og laver de her runestave. På tirsdag, der skal vi brænde lerperler. Og det foregår ved, at vi har nogle lerperler, som vi har lavet i forvejen. Fordi de skal nemlig tørre. Man kan ikke bruge tørt vådt ler til det. Nemlig lægger man ned i en dåse med noget græs, tørt græs, noget halm. Og så bliver de helt sorte. Og så ligger de inde i ilden i nogle timer, de her perler. Og så kommer de ud, og så er de faktisk brændte. Ligesom når man kender op i skolen, man har brændt sit askebær, man har lavet i formning. Så laver vi dem her, og så kan man få nogle af dem med hjem. Og vi skal også sidde herinde og lave, når vi får rigtig gang i det, så laver vi sådan nogle metalpinde, man kan stille ind i bålet, og så brænder vi simpelthen det ned. Når nu de bliver helt varme, så kan man brænde ned i træ med det, og så skriver vi runer på den måde, så man kan børnene kan komme og lave deres egne navne på sådan nogle runestave, vi skal sidde og lave. Men det er ikke alle aktiviteterne, vi kører hver dag, det er sådan lidt tilfældigt, hvad det bliver. Man kan jo altid bare tjekke ud på vores hjemmeside, hvad det er for nogen. Men altså, kom med et åbent sind, og jeg kan i hvert fald love, at der sker noget skægt. Herovre, der kan man faktisk se, her har vi vores pizza. Og det plejer jo at være alle børnenes store favorit. Vi har en super fed pizzaovn. Og nu skal vi jo lege romersk jernalder. Og så tænker man, sådan noget med pizza, det er noget, der er meget moderne. Men pizza er i virkeligheden noget af det allerældste mad, man kan forestille sig. Altså, vi har den her helt forrygende, fine pizzaovn her. Som vi fyrer op i, og så er det ellers bare om at komme i gang og se, hvad der kommer ud herindefra. Og det var en snyder. Men jeg lover, i løbet af sommeren, der bliver der de bedste friskbagte pizzaer herude. Og det er jo børnene selv, der skal lave dem. Så jo bedre man laver sin pizza, og jo mere omhyggelig man bliver, jo bedre får man sin frokost. Aktiviteterne foregår hver søndag, tirsdag og torsdag mellem 11 og 13, og det er helt gratis.